Hvad skal jeg åbne? Den her eller den her? Jeg vælger... den her. Hej og velkommen til denne her Loot Crate Unboxing. Og som I kan se her, så har jeg haft en virkelig, virkelig, virkelig god dag på posthuset. For jeg har hentet min Loot Crate, der endelig er kommet frem. Den blev sendt til min gamle adresse med en fejl, som jeg havde ændret det. Det var noget ged. Og så har jeg modtaget min zombie stormtrooper. Jeg tror, det hedder en death trooper. Men den her kommer jeg til at vente med til næste weekend. Jeg regner med, den her udkommer søndag, så jeg regner med, den udkommer den her næste weekend. Fordi jeg vil unboxe den, og jeg vil fortælle om den, men jeg vil også gerne prøve at tage nogle flotte billeder af den. Forhåbentlig give mig lidt mere tid til at kigge på den. Det har været en dyr satan. Den har næste kostet over 2.000. Jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til at åbne den. Sådan virkelig meget. Men jeg glæder mig også rigtig meget til Loot Crate, og det er det, vi gør i den her. Så den her stiller jeg stille. Åh, prøv at se. Jeg elsker, det er min første dyre figur, det her. Men det tager vi på et andet tidspunkt. Men jeg har endelig fået min Loot Crate, som må være Julies Loot Crate i virkeligheden. Vi er august, ikke? Jo, vi er. Fordi det er blevet så forsinket, der er sikkert allerede en hel masse andre, der har lavet åbninger af den her. Men jeg glæder mig stadig, fordi jeg elsker Loot Crate, og jeg stoler på, at det fungerer. Forresten, lidt mere tæt på setup. Jeg regner med, det er okay, jeg kan kigge ned i kassen. Det tror jeg bliver fint. Fordi jeg kan bedre lide det her. Nu kigger jeg lige på det. Det ser fint ud. Jeg er rigtig glad. Jeg glæder mig virkelig til at åbne det der, og jeg har en god weekend. Det er weekend. Hov, den vender forkert. Jeg kan mærke det. Hør det vender. Og nu er åbningen herovre. Hvordan synes du selv, det går, Thomas? Dårligt. Nå. Nå, jeg forresten. Den der Shadow Trooper, eller Death Trooper hedder det. Hvis der er nogen, der gerne vil se billeder af den før tid, så husk at følge mig på Instagram. Jeg håber, det kommer op på samme tid, da jeg gjorde det her. Det må være fint. Der skal jeg nok lægge billeder af den op, før videoen kommer. Fordi simpelthen, grunden til, at videoen bliver forsinket, det er fordi, jeg vil gerne give mig tid til at lave sådan en ordentlig... klippe den ordentligt og lave nogle ting med det. Forhåbentlig. Så hold øje med min Instagram, hvis du ser billeder af den der. Og generelt. I dag lægger jeg et billede op af E'eren. Så sådan noget er det også. Fluffybot kalder alle dyr Fluffybot. Nå, lad os se Loot Crate. Det bliver noget rod. Det ser allerede interessant ud, det her. Jeg elsker Loot Crate. Og prøv lige at være glad, når rykker jeg tæller på. Min lyd er ved at falde ud. 2 sekunder. Jeg kan ikke lide, om min lyd stadig fungerer. Det ser rigtigt ud og utrolig uprofessionelt. Det sagde den, det var. Nej, det er okay. Jeg har humøret højt, så det er fint. Nå, jeg elsker Loot Crate. Jeg stopper med arcade-block, jo. Men vi fortsætter på det her. Lad os tage det første. Nu er det sådan lidt surprise-agtigt. Nu trækker jeg det op, uden I kan se så meget. Jeg tror, I kan se så meget. Den første er en Batman-figur. Jeg synes, rasler lidt. Hvorfor gør den det? Nå, den er ikke knækket, vel? Nej. Det er en Q-Pop. Batman Classic TV Series. Det har jeg ikke set det her brand før. Lad os prøve at åbne den. Det ser lidt interessant ud, det her. Jeg var så tæt på at kigge, fordi den her blev så forsinket, den her Loot Crate, så jeg var virkelig tæt på at kigge på nettet, for at se, er der noget brugbart i, fordi jeg har skulle hænge på telefonen med Post Danmark for at få den fragtet og alt muligt gøjl. Der er sådan et fint kort på, sådan et Batman. Den kunne jeg godt hænge op, faktisk. Det er bare pap, ikke? Men det er sådan en meget klassisk Batman-serie fra 60'erne, tror jeg, der var, den udkom. Det her er bedre. Umiddelbart bedre kvalitet end de der andre popfigurer. Der er i hvert fald flere ting med også, og det er en fin lille. Okay, det var derfor. Tape. Velkommen til Thomas, kan ikke finde ud af at åbne noget. Det er snobbigt godt at åbne den store figur der. Jesus Christ. Når jeg ikke kan finde ud af at åbne en lille, fin figur her. Hvor er du? Du er her. Hænger ud af siden af billedet her. Sådan der. Ej, hvor den fin den her. Nå, lad os se. Det er en lille... rimelig... Kan vi sætte den foran kameraet og få autofokus? Jeg sparer den ind foran mit hoved, tror jeg. Så... Ej, det kunne den sgu ikke rigtigt. Jeg smider billedet op af den. No problem. Men det er en rigtig fin lille... rimelig stilistisk fin... Batman-figur. Og så kan man sætte det her lille Kapow-logo på, ser det ud til. Det kan man i den grad. Specielt hvis man sætter det lige. Og så har man den her. Nu satte jeg lige skiltet forkert. I overlever nok. Men den er sgu da fin. Jeg ved ikke, den er lige cartoony nok. Altså tegneserieagtig nok for mig. Men den er meget... Jeg vil meget hellere have dem her, end
end de der, hvad hedder de, de andre popfigures, hvad hedder de? I ved, hvad jeg mener. I kigger med nogle gange. Så har jeg fået et Zelda wristband, tror jeg, det er sikkert sådan svedbånd. Jeg har jo for nylig gennemført mit første Zelda-spil fuldstændig, som var, hvad hedder det, Zelda A Link Between Worlds. Hvad er ikke det, det hedder? Det er til 3DS. Fordi Jørgen, han blev ved med at sige, at det var så godt, så spillede jeg, der fik jeg gennemført helt vildt godt. Men Jørgen er stadig mere Zelda-nørd end mig, så jeg ville nok ikke gå med det her. Jeg kan godt forestille mig, at han ville gå med det her. Det kan være, at jeg gemmer det. Fint lille ting. Føles som god kvalitet også. Så er der en... Det er sjovt, de har det der med airfresheners. Det her er en airfreshener, en Star Trek airfreshener. Jo, det er det. En sådan Spock, Live Long and Prosper airfreshener. Jeg er personligt Star Wars-fan. Man kan jo godt være begge dele, men jeg har aldrig rigtig været bit af Star Trek. Selvom jeg har set nogle dele af serien, og jeg kan også rigtig godt lide den nye film. Jeg ved ikke, om det er dårlig Star Trek-stil, men jeg kan faktisk godt lide dem. Det er meget sjovt det her, men jeg bruger bare ikke airfresheners. Er der nogen af jer, der bruger airfresheners? Altså, jeg ved ikke, det er måske ikke sådan en rigtig dansk ting, tænker jeg. Jeg ved godt, det er meget, jeg skal alle over en kamp, men jeg ved ikke, er det... Jo, måske hvis man bruger i biler. Jeg har ikke nogen bil, så... Nej. Men stadig fint nok, jeg kommer aldrig til at bruge den. Men stadig, altså for dem, der er... Jeg er mere positiv over for Loot Crate. Temaet The Heroes 2, det er de her små badges, man får med. Åh, oh, der er en nice ting her! Så tager vi den nice ting. En Batman øloplukker, eller sodavandsoplukker, for den sags skyld. Multitool, nej hvad? Bottle opener, keychain, crosshead screwdriver, flathead screwdriver. What? Nå, jeg kan godt lide, min stemme går op i sådan, hop, og bliver sådan helt lys, når jeg snakker om det her. Åh, den er spids, den her. Okay, det her, det er ikke en god keychain. Den er tung, den her. Det er en, ja, altså den kan bruges som øloplukker. Det er det, jeg kommer til at bruge den til, altså som dåseoplukker. Men den har, det er også en skruetrækker her på siden. Det er en lille stjerneskruetrækker, og så en flad skruetrækker. Altså, ikke stjerne. Og hvad var det sidste, der stod, før jeg smed det væk? Smed det væk? Ja, det gjorde jeg. Stod der bottle opener, keychain. Ja, så er det en nøglering, men... Hvor skal man have den her? Den er kæmpe stor, altså. Og den ville... Og den ville bare prikke i ens ben og alt muligt, men... Mega fed. Den kan jeg hænge op. Altså, den kan bruges til at hænge op. Jeg tror faktisk, jeg fjerner den her, og så laver et eller andet med den. Men den er mega cool. Har en god, solid Batman. Sådan vægt. Kan I høre det? Sådan. Oh. Prøver vi lige et. Sådan. God, solid lille ting. Fint. Nice. Allerede gode ting. Allerede alt det her. Og der er stadig mere tilbage. Der er nogle gode ting tilbage, kan jeg se. Det her er stadig meget bedre allerede nu end Arcade Block, og det er bedre. Eller det er billigere, hedder det. Fedt, jeg elsker Loot Crate, og jeg fortsætter selvfølgelig med Loot Crate. Lad os se, hvad det her er. Det er... I hvert fald, lad mærke til, at det var pap, der var udenom. Det var pakket godt ind. Det er She Can Do It. Det er sådan et twist på sådan klassisk motiv, og så er det så med Wonder Woman. Jeg kan ikke lide Wonder Woman, og det har ikke noget at gøre med, om jeg er... imod kvinder på nogen måde. Det er jeg ikke. Men hun er sådan en underlig superhelt. Jeg tror aldrig, jeg har fået en god indgangsvinkel til hende. Som jeg så hende i nogle af de der tegnefilm med Batman Superman. Nogle af de nyeste DC-tegnefilm. Der var hun super cool faktisk. Og så er hun også god i, det der Mortal Kombat-spil med, hvad hedder det? Det hedder ikke Justice League. Hvad hedder det? Jeg har anmeldt det. Nå, kampspillet med i hvert fald DC-figurer, der er hun også meget cool. Der er historien også god om hende. Men ja, Wonder Woman, ja, det er sådan en lille ting. En lidt mærkelig format, hvis man skal hænge det op, men det er så en anden side af sagen jo. Men stadig fint nok. Nå, det sidste ser det ud til, det er en bog. En tung bog, en hardcover, som er... The League of Regrettable Superheroes. Så det må være vel... Superhelte, hvor det går galt. Et fed tegnestil. Hvad står der? Look up in the sky. It's a bee. It's a witch. It's a giant eyeball. Så der står, at... Nå, så det er rigtige, tror jeg. Jeg tror, det er rigtige superhelte, de gennemgår. Åh, den er god kvalitet, det her. Se, så det er sådan... Jeg tror, det meste er vel gamle superhelte. Det ser ud til... Altså, tegnestilen får det til at ligne. Det er rigtigt, det her. Og der har sikkert været en hel masse virkelig dårlige superhelte gennem tiderne, tænker jeg, så det kan godt passe.
Ellers er det i hvert fald virkelig gennemført, det her. Ej, det er rigtigt. Der var lige X-Men der. Kunne jeg se. Tror jeg. Jeg synes lige, jeg så et billede af... Nå, i hvert fald. Fed lille bog. Det kan jeg sidde og kigge i. Og så en rigtig bog. Det er mere det. Ej, ved lige. Jo, X-Mors. Jo, det var en del af X... Nå, cool. En fin lille bog, som jeg sagtens ville kunne have stående. Og ikke føle mig pinligt berørt over. Hvilket ikke sker så tit. Jeg har ikke tænkt stående, jeg føler mig pinligt berørt over. Nå, så er der en kode til Brawlhalla, som jeg ikke har spillet. Jeg har spillet det. Jeg har set det på Steam. Hvor man... White Fang Nash. Et skin. Okay, det er et skin til spillet. Det er fint nok. Nu sidder jeg stadig med den her bog her. Det her det er ikke et skin til spillet. Det regner i hvert fald ikke med. Og jeg ved ikke, om du kan høre det, men det er bare, der begynder at græde. Det lyder mega creepy. Sådan i bygningen. Og til sidst, så er det bare lige, hvad der er med. Så er det bare lige, hvad der er med i selve boksen. Alt i alt. Jeg er glad for, at den her arcade... Eller, wow, jeg skal ikke kalde det arcade-blog. Men det er også fint, nu abonnerer jeg jo kun på Loot Crate nu. Så det, forhåbentlig så stopper jeg med at blande rundt i det, fordi det har jeg gjort i nærmest alle videoer. Jeg har siddet og bitchet over Loot Crate, hvor jeg ikke mente Loot Crate, men selvfølgelig arcade-blog. Men det var en rigtig, rigtig fin blog. Jeg tror næsten, bogen er min favoritting. Nej, jeg kan faktisk godt lide den her. Okay, allerede det. Jeg er i tvivl om, hvad der er min favoritting. De her to ting er mega cool. Resten er også nice. Jeg kan klart anbefale jer. Altså, hvis I skal have en crate, så er Loot Crate altså virkelig, virkelig god. Smag og behag, selvfølgelig, men jeg kan virkelig godt lide de ting, man får med, fordi det er faktisk ting, jeg har lyst til ikke at smide i kælderen. Hvilket er ret essentielt, kan man sige. Men det er mere, det er sådan ting, jeg ikke rigtig forventer. Det er ikke ting, jeg tænker, det vil jeg gerne have, men når jeg så får det, så er jeg bare sådan, åh, det er fedt. Den her kommer til herop, den her kommer til herop, den her kommer jeg potentielt til herop. Nu får jeg den store nye figur her, så hele mit glasskab skal jeg revidere, eller hvad hedder, altså skal lave om på det. Enten det, eller så kommer jeg til at stille nogle ting om på her, på regionerne bag mig. Men jeg har sådan en idé om, at jeg ikke rigtig vil sprede mine nørder ting alt for meget ud af mit glasskab. Men det får vi at se. Det kan godt være, at det bliver... Altså, de her ting er i forvejen lidt nørdede. Og mine malerier, forresten tak. Der var nogen, der roste de malerier, jeg har lavet. Ja. Alle de her malerier bag mig, det er noget, jeg selv har lavet. Det er før i tiden, dengang jeg malede meget. Tak for det. Jeg elsker jeres kommentarer. Jeg elsker, når jeg skriver. Men i hvert fald fed... Fed Loot Crate som altid. Husk at give videoen et like, hvis I vil støtte os. Det gælder alle vores videoer. Hvis I giver videoen et like, så kan jeg love jer, at vi bliver mærke i det. Og vi er rigtig, rigtig glade hver gang I gør det. Og selvfølgelig, kommenter, hvad vil I helst have i den her Loot Crate? Fordi der er masser kun lige her, vil jeg sige. Altså en hel masse. Så ja, næste gang... Ej, der kommer nogle ting i løbet af ugen. Jeg kommer også til at spille nogle spil højst sandsynligt snart. Vi kommer til... Jeg må ikke afsløre for meget, vel? Vi kommer til at lave noget med Splay. Men det, vi er jo en del af Splay, men... Vi arbejder på noget. Det ved jeg faktisk ikke, hvornår det kommer. Der er en hel masse ting, vi ser på. Der er noget Call of Duty. Vi skal til Call of Duty arrangement. Jeg håber, vi kan være om noget, tage nogle billeder, så kan nok komme på Instagram så. Der er en hel masse ting på vej. Det er awesome. Og selvfølgelig, den her. Nå, det er Gentle Giant. Det er min første. For jer, der bare hoppede ind. Den her, den kommer der en video med. På kanalen, og indtil da, så kan I se det på min Instagram, billeder af den. Jeg glæder mig virkelig meget. Jeg kommer til at åbne den her efter. Og så skal jeg selvfølgelig redigere, men det må være det for den her gang. Rigtig mange tak for at kigge med. Vi elsker jer meget, alle sammen. Ej, virkelig, I er super gode. Jeg elsker alle jeres kommentarer, og kanalen er vokset ret godt her for tiden, på grund af guldtuben og alt det her. Så det er virkelig, virkelig fedt at se, hvor engageret I er og sådan noget. Jeg har en god dag. Jeg er bare glad for jer, og jeg er glad for mine nørdede ting. Både Loot Crate og det her nede, og det er virkelig, virkelig nice det her. Så ja, hold øje med kanalen. Vi ses næste gang. Hej. Abonner på vores kanal, og hjælp os meget gerne ved at dele vores videoer med dine venner.